Hej alle ser derude, og I gør der mig noget andet mig, og Anna lige lidt, altså. Og for han er der pisle suli. Okay, Anna, vi skal have mere jernhakke. Okay, Anna, jeg skal få dig lige med jernhakke, Anna. Det er ikke et hus, det er bare et kisterum. Jeg kan lige ned der, så kan jeg crafte den sammen. Gold. Okay, Anna. Først og fremmest, så skal vi putte diamanten op i vores hemmelige kiste, eller sådan noget. Vores øverste, så den creeper ikke kan springe det. Nå. Anna, kom lige med mig. Kom nu med mig. Ellers får du din lille jernhakke. Ja. Soveværelset. Anna, så gå og tag den nu, Anna. Jeg smider den nu. Nu er den blevet smidt. Jeg har den selv. Nu er det min for evigt. Nu kan du ikke få den igen. Ej. Ja. Anna, kom nu. Ned i minen. Ja. Har du så alt det? Ups, Anna, nej, Anna, nej, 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 nej. Anna, bare lægge alle tingene op i vores diamantkiste. Eller bare lægge alle dine værdifulde ting op i vores diamantkiste. Ja. Yeah. Men bare hvis du har noget diamant eller noget jern eller sådan noget, så læg det i den der. Jeg ville ønske, man kunne spille sådan noget, hvor man ikke har madliv. Det er rart, man ikke har madliv på iPads. Yes. Nå, vi går ned og miner nu, fordi at Anna, hun havde jo mine før. Men nu er hun blevet meget mere vild med det. Jeg elsker det. Hey! Hej alle folk. Hej alle folk. Hej alle folk. Velkommen til... Anna, det var ikke det, du skulle sige. Det var bare fordi, at Anna, hun råbte, jeg elsker mine! Helt vildt. Nå, Anna, kommer du, vi skal ned i vores opgraderingsrum. Jeg kan lige opgradere mit sværd. Med 2 levels. Ej, det var ikke godt nok. 2 levels. Sharpness. Jeg har en sharpness, Anna. Hvad er det nu, de gør? Anna, nej, Anna, jeg skal lige teste min sharpness. Svær. Nej, Anna, jeg skal også lige trykke bare på et høne. Det kunne være, den dræbte dig, fordi sharpness, det er måske dem der. Ja, det håber jeg da. Den er bare så meget. Den er alligevel god. Et slag for en høne. Ja. Anna, vent på mig. Hernede. Kom nu, Anna. Skynd dig, at monsterne dræber os. Husk det, denne her. Nå, jeg kan se dine bag.
Den anden sti, den fører ned til sådan noget lava noget. Den fører ikke ned til, ned til sådan en mærkelig mine, som vi ikke selv har lavet. Men jeg ved godt, der findes miner, vi ikke selv har lavet. Men den der mine, det er sådan en mærkelig åndssvag en. Men der kommer der. Hjælp, Anna! Har du noget, der kan hakke? Anna, kom nu, vi skal over i det gamle sted. Anna, kom nu. Du har jo et jernhak, så du burde godt have noget. Prøv lige at kigge, hvad jeg har overset. Det ved jeg lige sådan. Guld. Guld. Der er faktisk ret meget. Ja. Ups, undskyld, Anna. Undskyld. En dørspejl. Jeg fandt rødsten, Anna. Jeg elsker bare rødsten. Det er en af mine længste ting. Ja, men se, nu har jeg fundet noget. Og prøv lige at kigge, hvor meget jeg fik. Jamen, så miner jeg lige lidt videre. Anna, er du den eneste, der synes, det er irriterende, at du ikke har en skovl? Anna, har du en brændeovner? Jeg kan lave en. Anna, har du en... du har også en værktøjskiste. Jeg laver lige en skovl. Ud af stenene nok. Jeg laver en brændeovn til dig, sådan så varmen ud. Ja, nej, jeg har allerede. Vi kan bare lige have den brændeovn lige der. Det er godt altid at have sådan en brændeovn. Nå. Nej, bare... Ja, og det er altid godt at have mange brændeovne. Jeg elsker bare den måde skovle, de hakker jord på. Ja, Anna, hun står lige, Anna. Vi skal også snart have lavet en mikrofon til dig. Fordi at så er det måske lidt sjovere for de andre, fordi at lige nu står jeg og bare snakker. Så ligner det, så snakker jeg jo meget til dig. Ja. Anna, hun siger lige, at hun er ved at varme noget mad, hvis hun nu bliver sulten i Minecraft. Fordi at man får også XP at hakke miner, fordi... Og jeg er den, der miner. Ja. Wow, ja. Vi har egentlig fået meget kul her. Jeg har overset en blok kul. Vi er verdensmester til at overse ting, Anna. Ja. Jeg skal altså også lige... Anna, må jeg gerne få dit zombiekød? Giv mig det nu! Ja. Jeg elsker zombiekød. Det er min livret. Se, når jeg er forgiftet. Haha. Det lyder dumt. Du griner faktisk lidt ondt til alle de mennesker, der står og venter, det sagde Anna lige. Jeg miner nogle sten, og det giver mig et problem.
Jeg er minet. Wow, jeg har faktisk minet meget. Hej, Anna. Nej, godt. Egentlig. Anna, må jeg gerne tage nogle af kyllinger? Ej, jeg har fået meget lige. Må jeg gerne tage nogle af... Du må heller lige tage dem. Anna, prøv lige at kigge, hvad jeg har fundet. Nej. Det kan jo godt være, at du kommer til at få 3, og jeg bare kommer til at få 1 eller sådan noget. Det ved man aldrig. For det er det, der gør sådan, man mener. Hvis man mener, får man ting. Ej, det lyder lidt dumt. Hvis man mener, får man ting. Wow, en ekstra monstermine. Jeg må se, om jeg kan grave denne her vej lige. Nu graver jeg nok udenom den. Fail, hvis jeg ikke gør. Vi hader mig og Anna, vi hader monsterminer. Ja, det er så klart. Nej, Anna, fordi de kan ikke høre det så. Fordi, okay. Lige nu kan I stadig høre, hvad Anna siger eller sådan noget. Og så er det farvel vi uden